Lad mig regne og snakke euro. Valle, valle, tranquilo. Drengene har, hvad du vil købe nu. Slå på tråd og morfriso. De andre rapper, de bliver pakket væk. Tunge møder uden jakkesæt. Hvad de andre bor på Gucci? Bor vi på vores chokkesæt? Designer drypper ud af skabet. Folk kan få det på, man tager det. Spot det sjovt, der i passaten. Ungdom og vi flabe. De andre rapper tager på arch. Prøv vi 100 lapper på Mirage. Har mit eget kort, du har en fars. Har det hyggeligt, har det rart. Har en araber i en andens navn. Du har en kille mos i din garage. Min mami Linda snakker spansk nu. Valle, valle, tranquilo. Hun påstår, jeg er hendes mand nu. Men jeg er bare hendes amigo.